Jeg vil læse en en erotisk novelle, som er skrevet på baggrund af den nylige hændelse, der skulle ske med, at vi skulle se den blodrøde måne. Og på grund af nogle oplevelser kom det her novelle til at få sin begyndelse. Og det lyder som her. Bag skyerne af længsel er der en blodrød måne. Du ved. En af de aftener, hvor heden er trykken, og alle længes. Længes efter en mild brise. Den blodrøde måne, de havde omtalt i alle medier, var ikke til at syne. Den sorte kat var på jagt efter mus i det svede græs, mens vinduerne stod åbne. Der kunne høre støj fra skrattende anlæg, skænderier og par, der elskede natten. Den trykken satte sig helt ene i sjælen. Ingen måne, kun en indre dialog med en længsel, der voksede og voksede i takt med den uro, som heden frembragte. Hendes lille altan stod åben. Ingen mild brise kom hende i møde, pakkede sin pakke cigaretter op, tog en smøg, tændte for den, tog en dyb indånding og mærkede roen sænke sig. Hendes sind. Hun selv sank tilbage, skuldrene lidt op, og himlen var tavs. Af og til flænse bymågerne stilheden med deres skarpe latter og skrig, for at forsvinde igen ned på havnen. Kig parne med flettede fingre og flanerede i nattens hede mellem cyklister, der forgæves spejtede efter aftens begivenhed, den blodrøde måne. Hun tog patteren sug af cigaretten og tænkte på hans læbe, hvis kys var så fortrolig. Og den måde hans fingre kælede for hendes hage og hendes læbers buede form, som han er altid utrætteligt komplimenteret. Langt væk, dog så tæt på, tænkte hun, mens hun overvejede at tage endnu et glas rosevin. Der kunne milde scenet i dette hede. Hun kunne allerede mærke dråberne røre hendes læber og spidsen af tonen, der ramte vinglasset. Og samtidig, ja, jeg tager et glas til. Varmen og tankerne om hendes læber imod hendes på hende indbød til et glas. Han ligger der på sengen, nøgen, med fjernbetjening i den ene hånd og en pude i den anden. Fjernsynet summer. Han indser det ikke rigtigt. Hans tanker er i vandring. Det var lang tid siden, han havde set hende i byen. Og i dag, sådan uden videre, der var på vej hjem fra et besøg på havnen og biblioteket, så han hende komme. Ja. Ud af et tøjbutik, hendes øjne blev store, og hendes ansigt blev smykket af hendes smukke smil. Han betragtede. Han betragtede hende i tusinddele af et sekund,
Hvordan skulle han reagere? Han har set det for sig masser af gange. Og hvordan ville han reagere? Helt så pænt med et nik, et kontrolleret smil og bare gå forbi. Men det var ikke virkeligheden. Der stod han glad og smilende, som om dagen var helt blank og ny, uden historie eller andet i mente. Kød og blod. Han vågnede op og sagde hej. Og samtalen blev uforstyrret. Vekslede høfligheder, og han tog tæten og fulgte hende på hendes tur til havnen. Og nu ligger han bare nøgen på sengen. Og kort lægger hendes smil, der viser et lille skævt tand, der gør smil til noget særligt. Det er det charmerende uperfektion, der bare tændte ham. Han slem rykkede sig og begyndte at vokse bare ved tanken. Hans lems rødviolette hoved blev pumpet op med blod og pegede nu direkte på navlen. Mens han så hendes runde baller for sig, en dråbe sved gled ned fra nakken og ned på hendes fyldte bryster, mens hans mund lukkede sig om hendes krydsmål, fyldte med velbehag hans mund. Hun sukkede et blidt suk, mens hun kælede for hans kraftige hårlokker, der nu lå mellem hendes fingre. Med slæberne sugede blidt på hans spændte nakke. Hår, læber, vorte, tunge, befriet i nattens hæl. Hun med et slukket cigaret, og han nøgne sengen. Tankerne flettes. Kys, der opstår, næsten. Den blodrøde måne gemmer sig bag skyer. Sommeren var allerede på sit varmeste punkt. En skød slæber åbnede sig forsigtigt, som sommerfulde vinger og hans blide pres. Det forsigtigt, forsigtigt, trængte ind i hende. Stiv nok. Hun våd nok til at tage imod. Med åben mund. Hendes varme lår, der glødede i natten, mod spændtheden i de blide stød, der fik til at frembringe lyde af nydelse og sensibilitet fra skød, op til sindet i bølger, der fik blodet til at bruse frem af begær og lyst, lyst til hans krop, til han stod op i sig. Hans kærtegn, som var hende så velkendt, og denne stund, ja, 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 så velkommen. At mærke hans hår og lem har forskellige vinkler, hvor hendes skød tog imod igen og igen, blev ved. Ja, forsigtigt, men blev ved. Han måtte blive en i hende. Hænder. Hendes hænder på hans faste baller. Ja, hun kunne mærke værdigt stød i sig, hvordan han gled ind i hende. Ud. Ja, yeah. For glædeligt der modtager hans lems spids i sig. Der åbnede for hendes skødsporte. Ja, yeah, mærk mig, tænkte hun. Og mødte ham med et begærligt og fuldendt kys. Fordi der slæber, af hvilken grunde kun guderne ved, er så skabt for hinanden. De læber, der mødes og forenes, og deres tunger, der præcis ved, hvor slutningen, omslutningen skal være, hvor blidt trykket skal mødes. Og ikke mindst, sug
Ja. Ja. Det er, hvor kysset føles. Føles så komplet, at det i et tidspunkt aldrig må slutte. Det er, hvor hans lem så glædeligt er inde i hende. Og hendes fyldige smukke bryster møder hans bryst. Og i det tidspunkt, lem, skød, læber, kys i nattens hede. Uden fremtiden eller fortiden. Men i øjeblikket af helhed, i foreningelse, hvor hendes kødsafter flyder, og hun mærker vægten af hans krop nu, hvor de er forenet. Hvor hans solbrændte krop, hendes lyse lokker, de lukkede øjnene, er vindløst, mens hun rider på ham. I det øjeblik er hun hans. Ja, er hun hans. I det øjeblik føles de forenelse af de to kræfter, der ellers strides imellem. Han mærker det, mens hun rider på ham og omslutter, kærtegner hans lem, der er begravet i hendes vilde skød. Hendes sår svinger på hans bryst, og han kan se hendes åben mund og læber, der sitrer, og hans sinder, der tørster for kæle for de bryster, der danser lige for hans ansigt. Han må røre ved dem. Han kæle for de bryster, der danser. Ja, han må røre ved dem. Kysse dem og suge de smukke former til sig. Hun kan mærke det på hans vejrtrækning, på hans ihærdighed. Hun ved, ja. Ja, hun ved det. Hun ved, at han begærer hver centimeter af hans krop. Og nu, i det øjeblik, vil han smage hende, inde og udenpå, i heden, at den blodrøde måne gemmer sig, og han ved, at månen fryder sig ved deres genforenelse, i kys, i krop. I glæden for livet. I livet. For sanseligheden. Og for den kærlighed, der må være der. Der må være der. De skifter stille. Så de kan se hinanden i øjnene, mens han danser ind i hende. Hun kan mærke, hvordan væggene hendes skød bliver masseret ved hver en glidning, der finder sted i det bløde stød. Han kysser på skulderen. På panden. På hendes øjenbryn. Den krop. Den krop, han har kysset. I drømme. Alle steder på hendes krop fortjener et kys. Hun kan dufte den søde duft fra hans nakke. Og han er hendes dejlige krops naturlighed, som han er kommet til at holde af og elsker at mærke, hvad er omsluttet af hendes runde kurve. Ja. Hendes smukke runde kurve. Som han på afstand beundrer, når hun ligger der på siden med ryggen til ham. Hvilken fryd at se de kurver. At se de kurver, de ballers runde former, som han får lyst til at trænge ind i og bare blive ved at forsvinde med hans lem begravet med hans baller. Omslutning af hendes skød. Ja. Mærke omslutning af hendes skød, der tager imod i et flow af rytme, der bare bliver ved og ved. Som bølger for et turkisblå hav, hvor han bare kan forsvinde for aldrig at vende tilbage. Det var de tanker, der omsluttede, når han så de kurver. Og hun vidste det. Hun kunne mærke det helt dybt ind i hendes sjæl. Hun måtte mærke ham.
måden han kyssede på, måden han lå ovenpå hende på. De her armbøjninger, han flittigt tog, var ikke forgæves, tænkte hun på sig selv og smilede. Mens han blev ved, og ved med at trænge ind i hende. Måden han løftede hendes ene ben mod hans skuldre, så der var bedre adgang til at trænge ind. Når de skiftede med de blide, og hurtige stød, når han kun lod spidsen af hans lem berøre hendes skødes indgang, der fik hendes lyst til at stige. Og ønskede, om ikke han bare trængte ind i hende igen. Ja, igen og igen og bare igen. Og når han næsten lydløst og meget langsomt og forsigtigt gled ind og ud meget blødt. Og han kunne blive ved og ved. Det var som om hele bygningen var badet i sved, og det eneste der de følte var kroppen, der smeltede sammen, og lysten, der bare steg i takt med kyssene, omfavelserne og hendes skødslæb, hendes kønslæber, der ikke gav slip. Udenfor var det som om lygtepillene var ved at smelte, og asfalten dampede som vores svede kroppe, der nu lå og hvilede på sengen. Hans lem strittede stadig, mens hun endnu skulle få vejret. Lanerne var pletvis våde, og månen var ikke at syne. Hun lå der på ryggen, så på loftet, mens han forsigtigt rørte på hendes bryster. Hun havde brug for noget køligt. Kunne ikke klare en varm krop tæt på sig. Hun følte, hun ville smelte lige der på sengen og efterlade en sø af sig selv der. Der midt på sengen. Han vendte sig om og nærmest hviskede: "Hey, læg dig på maven og rør dig ikke. Og du må lukke øjnene." Hun tænkte, at heden har nu fostret en vild tanke. Hun prøvede at slappe af. Det er ikke første gang, han overraskede hende med digte, blomsterbukette, små uventede gaver. Han besynger hende på alle mulige kreative måder. Men hvad må hun, der vil dukke op? Ja, hvad kan blomstre op i denne uudholdelige varme? I det, der føltes som en hed trubenat, bare nu i Danmark. Han rejser sig op og var kort tid i badeværelset og læser sig forsigtigt ved hendes side og nød hendes lokker, der faldt som bølger med hendes blottede ryg. Ja, hendes øjne. Kunne hun ikke blive træt at betragte spræk med hendes lår, hendes kurver, en landskab af salighed. Han tænkte, denne krop har jeg mange gange ligget vågen i hele nætter og bare spist det hele med øjnene. Ja, med hjertet og med bankende lem af ren begær og dyb kærlighed. Der lå hun og var min i denne stund. I dette øjeblik, mens vi drejer rundt i universet, uden mål og med. Følger flåden i denne nat, hvor den blodrøgne måne leger skjul for natten. Han ser på hende med mine øjne og forsigtigt tager den vaskeklud, som han har gjort våd med koldt vand. Forsigtigt lægger han det på hendes hofte. Hun åbner op, uden at røre sig sønderligt, mens vandkluden, som han har gjort våd
lægger det på hendes hofter. Videre hendes hofter med de køle dråber. Ja. Det føles lindrende. Som at komme til en oase, når man mest har brug for det. Og bare lader sig rive med. Ja. Med den våde vaskeklud i hånden. Lader han den forsigtigt og meget blidt følge hendes skulder. Af og til lader han vaskekluden ligge på hendes skulder, på hendes forfuldendte baller, på hendes smukke ryg, hendes nakke. Ja. Det var en uventet glæde, der kølede hendes krop på en stund, mens han slæber ved hendes krops kode landskab med bløde ømme kys. Smådrøm. Kroppen føltes mæt og lidt tung. Jeg så hende, lænede sig imod hende og hviskede i hendes øre, at han lige skulle rejse sig og ville komme tilbage. Og hun måtte ikke åbne øjnene eller røre på sig. Okay. Ja, okay, indvilligede hun. Og hendes sind pakkede sig sammen og lagde sig til at hvile. Han rejste sig op, lukkede døren til soveværelset og gik hen mod køkkenet, tog en honningmelon ud af køleskabet og skar en passende bred stykke, et langt stykke melon. Skar skallen af og gik tilbage til hende. Hun lå på ryggen, med hovedet på siden, med lukkede øjne og med den ene arm liggende på hendes bryst. Han lænede sig forover og viskede af dig. Du må ikke åbne øjnene på noget tidspunkt. Usikker stammede hun. Ja. Ja. Han kyssede hende på navlen. På maven, nakken og skulder, på hendes inderlår. Hvad sker der nu? Tænkte hun. Skal jeg slappe af? Selvom hun begyndte at spænde i kroppen, mens kyssene var dejlige, og hans kraftige hår kildede på maven og brystet, og hun kunne mærke hans varme åndedrag mod hendes hud med et værdigt kys. Han kyssede hende aller på navlen, mens med det ene hånd spredte hendes ben lidt. Hvad skal der måske, tænkte hun. Og al usikkerhed vælgede op i hende. Tag det roligt. Tag det helt roligt. Viskede han til hende. Stol på mig. Stol på mig. Kunne mærke, at der var blødt og vådt. Der var ømt og blidt. Rørte hendes gamle læber. Noget, der var koldt og fugtigt. Dog blødt. Fast konsistens. Der er glædeligt og dejligt. Glæde ind i hende. Forsigtigt. Forsigtigt. Og rørte på hendes glinsende perle. Hun kunne mærke vellysten stige op i hende. Det våde. Det faste. Det bløde. Det dejligste. Der blev mødt af vildløst. Ja. Åh ja, dejligt, tænkte hun, mens melons stykke glid ind i hende. Mens det berørte hendes nu spændte klitoris. Åh ja, hvor er det dejligt. Melon blev nu lidt varm, hvor det før var køligt. Lige kommet fra køleskabet. Men hendes varme skød. Gjorde den blød. Gjorde mit lår blødere og varmere, som om det ville smelte ind i hende. Hendes skøds bløde åbninger tog så glædeligt imod, mens den gled ind i hende. Det kunne mærkes fra tårespidserne, helt op til hjernen. Hvor er det dejligt. Thank you.
det dejligt. Jeg er ved at komme, tænkte hun. Ikke for hurtigt. Åh nej, ikke for langsomt. Ja, sådan lige. Ja, sådan. Den skal ind. Og samtidig røre klitoris. Blødt, kære du. Blødt og ikke for hurtigt. Ja, du er dejligt. Ja, åh, du er dejligt. Bliv ved, skat. Tænkte hun. Hvis det hele var ved at eksplodere op i hendes hoved. Fra skød til bryst, fra tåspidserne til hjernen, der fik underlivet til at sitre, elektriciteten over alt på kroppen. Ja, ja, bliv ved, min skat. Bliv ved. Jeg ved, at jeg kan næsten ikke holde det ud. Stop. Men han blev ved. Han blev ved vedholdende. Ved det bløde konsistens. Med den varme melon. Men nu. Den våde eksploderende skød. Og nu. Ja. Kom hun. Kaskader, små stød. Af spænding og eufori. Af den eufori. Af afslapninger. Hvor endorfinerne fik hjertet til at banke og smile på samme tid. At slappe af, spænde på samme tid. Ønske ham i sig og dog nyde alt det, han nu havde gjort ved hendes krop, hendes sind. Dejligt, lænder hun sig tilbage. Dejligt. Dejligt at have sådan en elsker, tænkte hun og nød ham. Da hun vidste, at hun nød det. Ja. Netop det. Fordi det var sådan, han var. Det var sådan, han er. At nyde mig. At glæde mig. Ja. Ja, virkelig. Sådan slap hun af. Mens han delte et stykke af melonen. Og de tog begge et stykke i sig. Spiste. Og smilede, som man nu kun kan gøre, efter man har elsket. Med en, man elsker, at elske med. Ja. Ja. Skyer så stille. Og katten gispede i natten. Lopperne begyndte at slås. Selvom alle burde hvile. Og kun de elskende og de gale rørte på sig i denne nat med fraværet af den røde måne. Han lå der ved hendes side, som var det en drøm, han ikke ville vågne op af. Han ville have, at tiden skulle stå stille, som når hun tog hans lem i munden, omkransede de perfekte læbers form. Den nu kælede for hans lems hoved, der glinsede i natten, fanget af det sparsomme lys, der kom igennem sprækken i patienterne. En af hans største nydelser. At se det, lige det, hende tager hans lem i munden. Og hendes bløde lokker, der nu og da faldt på hans mave. Og kunne høre lyden, når den gled ind i munden. Og der skulle den blive. Lad den vokse sig hård. Og hun brugte spidsene til tungen mod den blå lille lems hoved. Glæde mellem hans hånd, fingre og læber. Nød hans blide suk, og hans hungerne for mere, ja, mere fra hende, hendes læber. Den nu hårdt sugede på hans lem, som en sugekop, der ikke ville slippe. Hans ryg var spændt som en fjeder, og følsomheden i det pumpende lem gjorde det udholdeligt, og dog havde det stor vellyst. At mærke hendes skønne bryster, der hvilede på hans mave, mens den gled ind og drømmen, der blev til virkelighed. Han havde set det før. Før hun besøgte ham første gang for snart over et år siden. Han havde drømt om det, og han bukkede sig med vellyst.
Han drømte, ligesom nu, og bukkede sig, og at venløst tog den i munden. Og ja, kun hende havde han ønsket, at hendes læber og tunge skulle danse med hans læm i munden. En glædesdans. Netop en glædesdans. En lykkesdans. Og nu stod den pumpende, glidende og glinsende, omsluttet, omfanget, overgivet til hendes generøse læber og tunge, der slikkede roden til hovedet på hans spændte lem. Ja, så sandelig var han i himlen i dette øjeblik, hvor det kun hendes læbers favntag og månens sug, intet beruselse, var værd at sammenligne med. Ja, skønt, skønt, ja. For derefter glide ind i hendes ventende skød og forsejle det. Med et kys. Som kun vi kunne kysse, og vores blik var rettet mod hinanden, mens jeg blidt og sikkert glidede ind i hende, helt ind til roden igen, og igen, og igen. Med vores blik, der ikke ved, nej, vores blik ved ikke fra hinanden. Det skulle nydes i dette værelse, i denne bygning, i denne by, i dette land, denne klode, i det uendelige mørke, omgivet af galakser og stjernet, mellem de sorte huller og supernova, hvor slæber og kroppe var centrum for alt det, som i dette øjeblik betød noget. Tak. Tak for at lytte med. Ønsker jeg alt sundt og smukt. Husk at elske med kærlighed, med nænsomhed og varsomhed og med lykke i hjertet. Hej.